Vi er i Hornbæk. Herinde bor faktisk en meget, meget spændende person. En internationalt anerkendt maler, Christian Dahl. Lad os gå ind og høre hans historie. Christian, en kendt svensk kunstmaler, som lander i Hornbæk. Hvorfor gør du lige det? Så forelsket i hele byen nu, og så sagde vi, vi må jo finde et sted her, som vi kan leje og blive her. Så vi lejede et hus tidligt, og så fik vi chance at købe det her huset. Og her er nu på min atelier, og så det er fantastisk. Hvornår startede du din karriere? Ja, det startede jo som alle, at man jeg havde en udstilling, som blev simpelthen så udsolgt, og det blev så populært, så jeg fik en... Hvilke udstillinger har betydet mest for dig i din karriere? Det er jo altid den seneste, men jeg vil sige, at Genève, vil jeg sige, var en fantastisk udstilling i den gamle delen af Genève. Hvornår besluttede du dig for at blive kunstmaler? Ja, jeg har nu tænkt på det hele mit liv, men jeg har jo malet i professionelt i 20 år. Inden dess så havde jeg en anden karriere også, men så bestemte jeg mig for, at nej, nu får jeg kun male. Picasso var jo en yderst produktiv herre. Der er stort set ikke et museum med respekt for sig selv, som ikke har et Picasso hængende, ud over de museer, som kun er Picasso-museer. Hvor produktiv er du egentlig? Ja, nu skal man måske ikke hjemføre sig med Picasso, men jeg er forholdsvis produktiv. Jeg tror, jeg har malet 1000 malerier. Har du nogen malerier, som har været højdepunkter? Det er svært at sige. Det er altid den sidste, man laver, som man synes er højdepunkter. Det siger også min kone, så jeg siger, den her, synes du ikke, den her er fantastisk? Jo, men det siger du med alle malerier, som du er i gang med. Men når man har sagt det, så det finns vissa som jag har en speciell kärlighet till. Vilka produktioner har du i gang lige nu? Nu är jag i gang med och jag ska ha en utställning i Stockholm, så nu är jag i gang med att mäla ett speciellt tema. Jag mäler människor i grupper som gärna beveger sig och i motlys och... Hvordan kommer man i kontakt med sådan en som dig, hvis man falder for dine billeder? Det er jo mest gennem gallerier, men verden ser jo lidt anderledes ud med alle sociale medier, og det er mange, som følger mig på nettet. Ja. Og så kommer de hit og kigger og ser, hvad jeg er i gang med nu, og så på en eller anden måde, så handler det. Ja. Jeg skulle lige sige en typisk Christian Dahl-maleri med mennesker i bevægelse og lidt. Så jeg skitser direkt på lærret. Så jeg sitter ikke og tegner, utan jeg går i gang, og sen så forfiner jeg det, og så jeg kan være i gang med selve motivet i flere år. Det her er faktisk et maleri, som jeg har gjort nylig. Och det föreställer faktiskt tre kollegor, tre konstnärer, amerikanska konstnärer från Halträsinen. Det är Barnett Newman, Jackson Pollock och Tony Smith. Jag blev bara så förälskad i bilden. Och så